Fokuspunktet det er tavlen og undervisningen. Man finder hele tiden nye muligheder ved at bruge boardets værktøjer ind i en pædagogisk og faglig læringssituation. Jeg regner altså faktisk mit lærerjob og min lærerrolle fra før og efter de elektroniske tavler. Jeg mener, det er den største gave til lærerjobbet, som man overhovedet kan få her i vores moderne tid. Jeg har simpelthen ændret radikalt på min egen lærerrolle og mine elevers rolle. Jeg ønsker altså en større elevaktivitet i mine timer, end jeg har set tidligere præsteret med min egen brug af kridt og tavle. Jeg sidder meget nede i klassen og bevæger mig meget rundt i klassen. Jeg forsøger at få eleverne op i den her situation, hvor jeg nu står her ved bordet og betjener bordet i en lærerrolle. Ja, altså når man står heroppe, så er det egentlig også der er læreren. Man kommer op og er aktiv selv og prøver at styre klassen. Så det er ikke bare en lærer, man står og hører på i flere timer, og man bare sidder og ved at falde i søvn. Fokus centreres på tavlen. Eleverne skal ikke kigge ned på papir. Ansigterne bliver løftet op mod tavlen, og så derfor også på lærerne. Det giver sådan en bedre koncentration generelt. Jeg mener faktisk, at man kan ikke være lærer, uden at man genfortolker hele måden at være lærer på, hvis man bruger en elektronisk tavle. Man får også fat på noget mere, synes jeg, fordi det er mere spændende, når teksten står på sådan en stor tavle. Så synes jeg, det bliver spændende i forhold til, hvis man bare har den foran sig selv. Fordi vi plejer at være nervøse, når vi skal stå og snakke for en større forsamling, eller bare for en klasse. Så det at kunne komme herop og skrive på tavlen, så ikke hele fokus er på en selv, det hjælper os også rigtig meget. Ja. Og så er det også samtidig sjovt, så man får lyst til at komme op og stå foran klassen. Som I ser her, der er der noget helt ren tekst, hvor mine elever, som I kan se nu, går i gang med at arbejde med den her tekst, som jeg nu har skrevet ind på følgende måde. Alle de ting, som I nu ser heroppe på bordet, det er faktisk nogle, som jeg mener er store pædagogiske fremskridt i forhold til, hvad vi tidligere har haft mulighed for i undervisningen. Og det drejer sig selvfølgelig først og fremmest om skriveredskabet. Nu kan man så vælge også at skrive på tastaturet selvfølgelig. Og så er der overstregningstusen her, som så har forskellige farvekoder. Så en meget, synes jeg, visuel oplevelse af tekstarbejdet. Vi kan gå op og skrive noter direkte ind i teksten, vi kan gå op og overstrege i teksten. Det hele det er samlet et og samme sted, vores notater og vores ordbogsopslag, det hele er samlet. De stærkeste elever i klassen, de kan så inddrage de lidt svage elever i klassen, så standarden generelt den bliver løftet. Så kan du en slutning. Nu hører vi lige Jens, og så tager vi fat på lige kort at beskrive hans kommunikation, og så vil vi sammenligne det med nogle sms'er, som I om lidt skal sende op til tavlen, hvor I skal forsøge at sige det samme i en sms, som Jens han siger her i brevform. Hej Tom. I et bestemt lys minder du mig ikke længere om et menneske, men om en art, der er på vej tilbage til havet. Måden du tømmer postkassen på virker ligegyldig. Bader du for at blive ren, eller fordi det klør i dit indre? Tager jeg fejl, eller kysser du kun nødigt? Er det dine gælder, der generer dig? Det jeg gerne vil have til nu, hvor I nu har sendt nogle sms'er, og vi har fået dem op på bordet her, det er, at nu skal vi huske de ting, der var karakteristisk for et sms-medie, og de ting, der var karakteristisk for et brevmedie. Der er faktisk lige nogle spørgsmål til jer her, hvor der står, at I skal dramatisere det første møde mellem brevets afsender og brevets modtager. Så skal I lave en kort dialog, I skal indtale den, og så skal I overføre lydfilerne til bordet. Hej, er det dig, der er Beate 78? Ja, det er jeg. Der stod i din profil, at du interesserer dig for heste. Jamen det er noget, der optager mig i min tid. Vi tager lige frem her. Nu skal I se. Hvad sker der mellem klokkeblomst og så Peter Pan og skyggen? Yes. Jeg synes, hun virker lidt drillesyg. Jamen, jeg synes også, det er rigtig godt i undervisningen, når vi for eksempel har om en eller anden person eller noget musik, så kan vi lige trække det frem på nettet og gå ind og høre en sang, som personen har lavet, eller noget lignende, som man bliver bare fanget af det.
Når vi tænker på eksamensformer, så er det også et stort plus. Jeg fik rullet 12-tal hjem på grund af, at det var så overskueligt. Jeg havde forskellige noter, jeg kan skrive ind på siden og margen, og jeg kunne bladre mellem siderne frit. Og det er jo netop det, som gør et elektronisk tavle væsentligt bedre end et papir. Det er netop, at du kan overskue det hele. Så hvordan får du den faglige brug frem i MimioPad'en? Hvis der er en diskussion i gang, og man måske har lidt svært ved at holde fokus, så beder jeg så de elever, der sidder med MimioPad'en, om at tage noterne for den elev, der står heroppe. Altså at hjælpe eleven med at bevare overblikket. Jeg sidder gerne en del rundt i min klasse, og der har jeg også samtidig bare siddet med den, og så laver jeg lærerrespons op på den elev, der står oppe ved tavlen. Ja, budskabet går tidligt igennem. Ja, det skriver du godt. Så når vi skal læse vores lektier til næste dag, så læser vi ikke, men vi kan høre den fra vores iPod eller hvad vi ellers har. Det er det, der er spændende. Hej Tom. I et bestemt lys minder du mig ikke længere om et menneske, men om en art, der er på vej tilbage til havet.